Velkommen til busfangruppen. Nu går vi ind og kigger på 6123. Hejsa, og velkommen ind i 6123, som i 2012 startede hos Nobina i Glostrup, hvor den har kørt på de forskellige linjer, blandt andet Herlev-linjerne, som nu køres af Arriva Ejby. I 2020 så gik den så over til Nobina i Vejle, og der har den også kørt på de forskellige bylinjer og lidt derudaf. Og så i 2022 så røg den så tilbage til Nobina i Hillerød, hvor den kører på nogle ekstra linjer. Og der er lige ting I klik mærke til. I forhold til Movias billetbongeruller her, der plejer at stå Nobina, nej, Movia eller Dot på, men der står simpelthen Sydtrafik, og det er jo fordi at den har kørt hos Vejle. Og i forhold til andre ekstra busser, så har den her jo en standard Movia skærm i. Nå, men I kan jo lige gå ned og se, hvordan bussen den ser ud. Noget beskidt. Som man måske også lægger mærke til. Der står ikke særlig meget her foran. Der står hverken Movia, Dot eller bussens nummer. Så... Men så skal man jo så... Jeg ved ikke om det står sgu heller ikke om siden. Og man kan lige se ned fra enden på bussen. Det tænker jeg, vi kan jo lige gå ned og se en gang. Det synes jeg, vi skal gøre. Og nu er vi i gang. Ja. I forhold til busserne, som der kører her på Sjælland, jo. Så i Vejle, der har man simpelthen nummeret nede bagved. Der kan man sige, der er lidt forskel på 11'eren og så 23'eren her. Med hensyn til nummeret. Og så kan man måske også lige ane lidt, at der har stået Sydtrafik på den. Med logo og det hele. Man skal simpelthen først kunne komme ned bagved, før man kan se, om det er 23'eren eller 6123, man kører i. Sådan er det. Nå. Ja, bussen er jo fint nok. Den er bare lidt beskidt. Nå. Ja, ja. Det var alt for den her gang. Så jeg vil sige tak, fordi I så med. I kan følge os på Facebook og Instagram. Der hedder vi Busfangruppen. Og så må I meget gerne abonnere til vores YouTube-kanal og give et like på videoen. Og så ses vi i vores næste video.